først og fremmest så skal man sørge for at lave noget original content. Og dernæst så er det vigtigt at lave noget content, der i og for sig kan få sit eget liv og potentielt set blive viralt, for at maksimere værdien af den tid, du bruger på at lave content, og så også kvaliteten. I forhold til, at vi er en virksomhed, der sælger hårprodukter, og det er jo det, der startede det hele, så er det også vigtigt at finde ud af, jamen, hvad kan jeg tilbyde mine kunder som en merværdi i form af en video. Det kunne være for eksempel en how-to-video, eller hvordan man bruger produktet, eller en mere dybdegående informationsvideo. Det er i hvert fald et rigtig stærkt tool til at komme i gang med at lave content. Det kan både laves på video, det kan også laves på rigtig fede billeder, som kan deles via sociale medier. Men også det der med at kigge på, hvad er det for et produkt, jeg sælger? Hvad er det for et behov, kunden skal have stillet? Og så grave lidt ind under, og så være med til at påvirke kundens behov. For eksempel ved at lave en fed frisyre, hvor man skal bruge en bestemt voks. Og en anden rigtig stor parameter, det er, at der skal være en strategi for det, man gør. Hvis ikke man kan rumme at være på 5 forskellige sociale medier, jamen så skal man måske bare vælge de 2, som ens seer, eller rettere sagt ens kernemålgruppe er på. Det kunne være Facebook, og det kunne være YouTube. Så handler det om at lave en strategi om, hvad skal indholdet være, og hvor tit skal man poste det her, for at blive ved med at opretholde attention til ens forretning. Ja, det er meget vigtigt, at man strukturerer sit program, så man for eksempel uploader sit content på bestemte dage og tidspunkter. Så det kunne for eksempel være ligesom os. Vi uploader hver fredag kl. 7, eller mandag uploader vi også, og onsdag kl. 7. Vi går meget ind. Et andet godt råd er, det er at bruge dine insights. Det er super vigtigt, at du er skarp på, som Rasmus siger, hvornår er det, vores seere de online, og hvornår er det, hvad er det egentlig, de gerne vil se. Vi bruger meget Google Analytics i forhold til at se, hvor meget trafik er der på vores hjemmeside. Vi bruger meget YouTube Analytics og Facebook Analytics. Og derudover så samler vi en masse cookies og data ind, så vi kan ramme vores målgruppe med markedsføring. Men grunden til, at det er så vigtigt at være knivskarp på sine insights, det er, at laver du en video på 5 minutter, så kan du også gå ind og se, jamen den bliver kun set 1 minut, så er der ikke en særlig stor mængde relevant content i den video, og så skal man forbedre det, ellers så bliver de konkurrerende videoer vist over din, når de søger på YouTube, som i øvrigt er den anden mest brugte søgemaskine i verden. Man kan også bruge sine insights til mange andre ting, men det handler ligesom remarketing. Yes. Men det handler ligesom om at finde ud af, jamen, hvad for noget data skal man bruge for at forbedre sin performance, og det må man organisationenvis selv finde ud af, jamen, hvor skal man forbedre sig. Skal man lave videoerne kortere? Skal man poste dem på andre tidspunkter? Man skal også have en strategi om at være til stede og svare sine seere, hvis de stiller spørgsmål. Så det er lige med at finde ud af, hvad det er, man er gearet til som organisation. Det er aldrig for sent at gå i gang. Det er aldrig for sent, og det er super vigtigt, at man selvfølgelig har en strategi, inden man går i gang, men I skal ikke være bange for at komme i gang med det her. Det er ikke farligt. Det handler om at gøre sig klart, hvad skal budskabet være, og så komme i gang med at vise lidt af, hvem er I som virksomhed. Så skal I nok også få nogle følgere med, som synes, det er spændende at følge med i, hvem I er. Bag facaden, den finpolerede reklamefilm på tv. Hvem er I? Det er vigtigt, at man, inden man går i gang med det her, at man også væbner sig med tålmodighed. Nu har vi arbejdet med Slikkort TV YouTube-kanalen i cirka 5 år. Og de første år, der fejrede vi, at vi havde 1000 visninger på en video. I dag fejrer vi, når vi rammer 1 million visninger på en video. Vil I fejre 100 millioner? Yes. Og det er helt sikkert, det kræver, det er, at man bliver ved. Repeat. Så skal succesen nok komme. Det kan godt tage 1 år, det kan tage 3 år. Det er bare vigtigt, at man ikke giver op, fordi der er helt sikkert følgere derude, som gerne vil følge med i dit content, så længe det er interessant.